meditation til dig, som du kan bruge igen og igen hen over julen, og sådan set også efter julen. Og det handler om, at du får slappet af og får en god energi, god start på morgenen. Så jeg vil bede dig om igen at sætte dig godt til rette i din stol. Fødderne godt i jorden, ret ryg. Og så vil jeg bede dig om at lukke øjnene. Og tage 3 dybe vejrtrækninger. Og flyt din opmærksomhed ned til dine fødder. Mærk dine fødder i gulvet. Og videre op langs dine ben. Til din hofte, hænder. Og hele vejen op langs ryggraden. Og videre foran og langs maven, op langs brystkassen, op til halsen. Mærk dine hænder. Og flyt din fokus videre op langs armene. Hele vejen op langs armene, op til skuldrene. Halsen og nakken. Og hovedet, ansigtet især. Hvis du ofte har det med at gå og bide tænderne lidt sammen, så prøv at slappe af i kæben. Du må godt åbne munden lidt. Mærk nu hele dig, hele din krop. Og mærk nu, hvordan dit humør er her til morgen. Er du glad? Eller sur? Måske lidt trist? Eller træt? Prøv at mærke efter, hvordan dit humør er. Og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det er bare okay. Sådan er det. Lige nu mærker vi bare efter og erkender, at sådan er det. Forestil dig nu, at du har en stor bruser ovenover dit hoved. Og foran der har du nogle haner, som hvis du skulle i bad, så du kunne åbne op for forskellige haner. Og der er en, der hedder varme, og der er en hane, der hedder kærlighed, en, der hedder energi, og en, der hedder humor. Og så kan du selv
åbne for den hane, du synes, du har brug for i dag. Eller du kan åbne lidt for nogle af dem. Og så sid der og lad dig gennembruse af en af de ting, du har valgt. Simpelthen tag et mentalt bad. Og samtidig så forestiller du dig, at du vasker alt gammelt, brugt, tung energi væk. Lad dig simpelthen bruse igennem af enten varme, kærlighed, energi eller humor. Og så slukker du igen for dine haner. Og så tænker du på dagen, der ligger foran dig. En frisk ny dag. Tænker på de ting, du skal i dag. Der er måske flere ting, du skal. Mange ting, du skal. Og måske er der en af de ting, du skal, som du ikke har det så godt med. En ting, som den kører lidt rundt i hovedet på dig. Prøv at vælge den ting som den første. Og husk at mærke efter, når du så har gjort den, hvor meget energi det frigør at komme af med den værste af dens ting. Og så skal du til at gøre dig klar til at åbne øjnene lige om lidt. Du kan starte med at tage en dyb indånding. Bevæge fødderne eller hænderne lidt. Og når du er klar, så åbner du øjnene. Og så vil jeg ellers ønske dig en